Ja, det er da nemt der. Jeg synes, det er nemmere end sidste gang. Ja. Kameraet er ude lige over på dig. Det flyver på dig hele tiden bare. Åh, lol! Jeg kan ikke bære dig! Olivia, de rammer ind i mig, mand. Det er fedt herude. Det er hurtigt, mand. Er I sådan, at filmer den? Ja. Nå, stopper vi lige her, så giver den bare. Det er sjovt, for jer, der sidder yderst. Fucking færdig lov, Olivia! Hold frem med ham, du skal sidde over! Åh, løg! Det er du hopper. Prøv at se dine ben. Nej. Jeg lægger mig. Min finger. Ja, det er tænder, de kan bare naller, de gør. Ja, men kommer en shark. Hold fast! Fuck, hvor det bare ikke sjovt. Sgu da pisse, ikke griner? Men fuck laver du, mand? Jeg får en fast, okay? Nej! Hvad laver du, Olivia? Fuck, du er irriterende, mand. Du sidder oven på mig. Fuck. Det er ikke lige så vildt som den der tur, ikke? Nej, jeg siger, det vil. Jeg har bare vildt ondt i min mavemuskler. Jeg holder min venstre arm, fordi Olivia har sat på den hele vej. Nej, det gør jeg har det ikke. Jeg kan ikke brække mig, det vil jeg ryge den bare. LOL! Det var fedt, altså. Det er nu. Det var bare... Sjovt, det der skal være til jer, man siger det. Det har det godt. Det var det første, det var sjovt. Jo. Min mave, men så overhovedet ikke. Det var noget af det. Jeg gad. Det er ikke igen. Ej, hvor er det ikke sjovt. Ja, hvorfor fanden rejser I op nu? Skal du nu? Vi skal have en tur mere. Tak. Og jeg gider bare ikke at se den video.